En tømmersvend er i gang med at lave et møbel, en skammel. Her kommer hans chef med det materiale, de i øjeblikket laver møbler af. Det er et lidt stillads-træller, vi har været ude at hente hos en gartner, som solgte ud af dem. Er han fri? Det er dem, der i et stillads bliver brugt til at gå på. Affald der, om ikke bliver til guld, så i hvert fald en god forretning. Det her, det er vores showroom. Det er vores spisebordstol med armlæn, smal bænk, håndklædestang og en hylde. Søren Vægter er uddannet tømrer og har været selvstændig siden 1999. Perfekt. Stort set hvert år har han haft et problem, der har irriteret ham voldsomt. Og der var det tit, at jeg måtte fyre i perioden sådan efter jul og op mod forår. Der er det ofte, at jeg har måttet fyre 2 til 4 mand i sådan 1,5-2 måneders tid. Men for cirka et års tid siden fik han en idé. Jamen altså, det startede jo med, at jeg begyndte at lave lidt trællemøbler hjem til mig selv. Eller faktisk bare en enkelt bænk, ikke? Og så lagde jeg den på Facebook. Reaktionen på billederne var voldsom, og det gik op for ham, at her kunne være en god forretning. Og vi er jo inde nu i 20 butikker rundt omkring i landet, og det er vi rigtig stolte af. Rigtig stolte over. Det her, det er vores garderobeserie. Smal skammel, sofabord, udtræksbord og skammel. Produktionen betyder, at han ikke længere må fyre svende, når der er lavvande i tømmerforretningen. De laver simpelthen bare møbler i stedet. Jeg er jo selvfølgelig tømrer. Vi vil hellere ud og gå på tagene, men det er da også sjovt at komme ind og lave nogle møbler en gang imellem. Det er det da. 100%. Og så er det jo sjovt at være med til at starte noget nyt. De har allerede over 30 forskellige møbler i sortimentet, sælger via nettet, via flere landsdækkende møbelkæder. Alt i alt går det rigtig godt. Vi er jo super stolte over, at vi kan lave noget, som så mange mennesker finder interessant. Jeg fornemmer, at mine kunder går meget op i det her med at bruge og finde produkter, som har en historie, som har været brugt. Spisebordstol uden armlæn, spisebord, bænk uden armlæn, smalle skamler med farvet front. Tømmermesteren, der nu altså også kan kalde sig for designer, har allerede planer om nye produkter. Men jeg synes, det kunne være rigtig sjovt at prøve at lave bordplader af gammel halvgulv med de her streger fra håndboldbanen og badmintonbanen ovenpå. Det tror jeg kunne være super fedt. Tømmersvenden er nu færdig med sin skammel. Jeg synes, den er god.